Jeg tror da, ja, det skal jeg da selvfølgelig ikke kunne sige, men jeg vil da håbe, at langt de fleste mennesker står op om morgenen og tager på arbejde i håb om at bidrage med et eller andet, eller så må det da være usandsynligt meningsløst at stå op. Altså, det har vi, jeg tror på, at vi alle sammen har et ønske om at bidrage til vores omgivelser og vores egen situation. Og det synes jeg jo ikke udelukkende, man kun kan sige, er andre menneskers skyld. Og det er bare dem, der skal acceptere mig, som jeg er, fordi for at de kan forstå min verden, er jeg nødt til at lukke op for den. Og det tror jeg er blevet sådan min virkelighed, at jeg bliver nødt til at lukke op for mennesker, hvis jeg gerne vil have, at de skal kunne forstå mig. Jeg tror lidt, at Livsbiblioteket også kan siges at være den samtale i toget, man fik før, eller den samtale i bussen, man fik med fremmede mennesker, som man fik før mobiltelefonen. Livsbiblioteket åbner op for et respektfuldt møde mellem mennesker, og et ligeværdigt møde mellem mennesker, og tager ligesom ikke noget fast, altså udgangspunkt, men lader ligesom livet udfolde sig på en eller anden måde. Jeg synes godt nok, hverdagen har været noget sej. Og det har været meget, hvad orker jeg ikke, og hvad har jeg lige at stå op til, og sådan noget, og jeg har min hund, det har jeg. Jeg får skabt et netværk for nogen, der har den her sårbarhed, som har hund, hvor de kan stille alle de her spørgsmål, og de også kan stille spørgsmål, som måske også har noget med deres sårbarhed at gøre. Ja, sådan, man kan hjælpe hinanden. Ja, men noget for at give et billede af, hvor meget en hund kan give et godt og solidt altså liv. I netværksgruppen er der 100 med, og så på vores Facebook-side, der er der 340 eller sådan deromkring. Og så opdager det der med, det kan godt være, at man har noget at kæmpe med i sit liv, men det betyder ikke, at man ikke har en hjerne, man kan bruge til noget. Det betyder ikke, at man ikke har nogle ressourcer til noget. Det skal bare passes ind. Er du klar? Er vi klar? Ja. Katrine og jeg har startet vaskeriet, fordi vi har jo set, at de udviklingshæmmede også drømmer om at have et arbejde og være en del af et fællesskab. Det, der er anderledes i vaskeriet, det er, at vi fire her, vi er jo kolleger. Vi kunne godt have lukket vaskeriet op, før Katja og Lotte kom. Yeah. Men det er bare et helt bevidst valg, at det har vi ikke gjort, fordi vi skal have den samme erfaring. Og så kommer alle de der damer jo, som kan det der, vi ikke kan. Så kommer de og hjælper os og siger, så skal I, når I skal rulle, så skal I gøre sådan her. Ja. Så vi har fået sådan en hel undervisningsteam i, hvordan man ruller. Ja. Så for eksempel. Og hvordan er det bedst, man lægger tøjet sammen? De kan det hele, de der damer der. Ja. Det kan de. Ja. Så de så også kommer hinanden med på en anden måde. Ja. Ordene, som måske ikke altid lige har snakket sammen før, eller har siddet og ventet på vasketøj. Så der er kommet sådan lidt. Nyt medborgerhus på en eller anden måde, lige dernede i vaskeriet, der er ikke noget, der flyver. Og så klippede vi jo simpelthen den røde snor med borgmesterens gule saks på. Ja, det må jeg jo. Det er jo kun borgmesteren, og så dronning Margrethe, der har brugt den saks. Ja, og så er selvfølgelig pigerne fra vaskeriet. Ja. Vi har været på kontanthjælp rigtig, rigtig længe. Og når man på kontanthjælp, så har man ikke ret mange penge at gøre med. Og så skal man jo finde en måde at overleve. Og det gjorde vi ved at tage ud af skralde. Ude i supermarkedets container efter lukketid. Og fandt ud af, at der, for det første var der meget mere mad, end vi skulle bruge. Og for det andet, så sad der mange familier, som egentlig manglede mad, fordi de også var på overførselsindkomst. Og når der efterhånden, så begyndte vi så at dele skrald ud til de her familier. Og fandt ud af, at de manglede også andre ting. Altså, de havde en tendens til at isolere sig derhjemme. Så vi ville prøve at lave et sted, hvor de her mennesker, de kunne mødes, uden at det skulle koste dem noget. Eller det var sådan en af de ting, der sådan førte til skraldecaféen. Vi har, altså, hver gang vi har lavet et arrangement, så har vi jo fået nye samarbejdspartnere, ikke? Og vi har jo lavet en 60-70 arrangementer efterhånden. Så det bliver til et rimelig stort netværk lige pludselig. At være aktiv sammen med nogen, og ikke kun for nogen. Og det synes jeg er ret vigtigt. Man altid bærer andres, en del andres skæbne i en sådan. Og det synes jeg er netop, tror jeg, hvad aktivisme også er. At man er altid en del af noget, man kan aldrig se sig fri for. At være en del af samfundet. Og så kan man forhåbentlig tage aktiv del i den.